Hanner og Buler er programmet, hvor jeg møder manden på hans territorium. Jeg vil gerne undersøge, hvorfor det er lige her, han har valgt at have sin hule. I need a room with a view, an armchair by the window. Jeg er taget til Voldby på Norddjurs. Her bor Helge Dürrfeldt på det her skønne Morten Korch-idyl og er vinbonde og multikunstner. Window, a cup of coffee and a cigarette or two. Jamen hold da op, Helge. Det er da simpelthen et alternativt gulv, vil jeg sige. Ja, det er fra 1832. Er det rigtigt? Ja. Kom ind for. Jo, tak. Men det er jo lige så meget Morten Korch-idyl indvendigt, som det er udvendigt, hva'? Men det her, før var der var en væg her, der var en væg her, der var en væg der, der var en væg der og en her. Okay, så det var en masse små rum, simpelthen. Okay. Det er helt vildt mange. Det vil sige, at du har virkelig haft alt fra hinanden herinde, eller hvad? Det hele rigtigt? Ja. Og så fik jeg sådan en idé om at pille de her sten ned her, i stedet for at puste det op igen, så giver det skibslaks, så det bliver helt blankt og lækkert. Så får man sådan lidt New Yorker-look, du ved. Så har du alligevel storbyen med, ikke? Så har du storbyen med herude. Men det var jo altså en kaos her. Altså for alle folk, du skulle se, hvordan det så ud, de sagde, det gør du bare ikke, det her. Jamen, kan I ikke se det, sagde jeg. Nej, vi kan ikke se noget som helst i det. Men nu kan de godt se det. Nu synes de faktisk, det er fint. Men der var meget knokkel med det, ikke? Altså. Det har da været et kæmpe arbejde. Ja, det var det også. Altså, der har bare været så meget slæberi her. Altså, det. Men nu er der jo kommet nyt køkken, og vi har lagt gulvvarme i det, eller jeg har. Ja. Og så... Men altså, det her, det er jo oprindeligt, ikke? Oprindelige lofter, oprindelige gulve, eller hvad? Ja. Altså, det er de rigtige gulve, men der var fernis overalt, ikke? Da vi først fik det pudset af her, så gav det jo sig, at det lige pludselig var de fineste gulvbrædder nede under, ikke? Ja. Og så købte jeg det, da jeg rendte rundt for at sige, kan jeg være under det hele, så vil jeg godt have det. Så har jeg sådan en stue herinde også, og der ville jeg egentlig have væltet den her væg, men så... Det var så begejstret for det loft her, og den gamle kamin, at det synes næsten, det ville være synd og ødelægge. Så det er sådan, blev det sådan lidt herrestue, sådan en cigar. Jeg skulle lige til at sige det, det er jo rigtig herreværelse. Ja, det er det jo. Duer den stadigvæk? Ja, den duer altså. Putter man koks ind her. Okay. Men altså, jeg bruger den bare ikke lige nu, men den virker rent faktisk. Fantastisk. Men jeg kunne ikke nænde at smide den ud. Det samme med det her loft her, det kunne jeg heller ikke rigtig nænde at gøre noget ved. Jeg synes, det er så fedt, ikke? Altså, det. Og så er det blevet et herreværelse med store cigarer i stedet for. Ja, det må man sige. Og så har du simpelthen kunst på væggene, og det er jo både Jon, ikke? Ja, det er Jon, og det er din egen. Nu skal du bare se her, fordi normalt, den her dør, den går ud til en gang, men den har altid været afskærmet, fordi før var det aftægt, det her. Okay. Og så har huset været delt op til dem, der boede her, det her. Ja. Og så tænkte jeg, okay, den er jo afskærmet, så jeg piller den ned, indtil jeg åbner den, så kommer jeg i tanke om, den kan jeg da bruge til noget andet. Og så lavede jeg et barskab i stedet for. Og hvem har et barskab? Jeg har jo et rigtigt barskab. Men jeg ved jo, at en af de ting, der er forbundet for dig med stedet her, det er jo, at du får rigtig mange besøgende. Ja, jeg har enormt mange gæster hele tiden. Folk kan godt lide at komme herude, og de skal være virkelig velkomne altid. Så jeg har jo enormt mange gæsteværelser. Okay. Og det har altså en gæsteafdeling hernede. Det er så gæsteværelse 1. Ja. Og så er der et bad her, og et toilet, og det er bibeholdt i det gamle 60'er look her. Jeg kunne ikke rigtig lade at gøre noget ved det. Jamen, det er jo blevet trendy igen. Jo, ja. Så er der gæsteværelse herinde. Ej, så de har simpelthen adgang til... Ja, så har jeg flere gæsteværelser over på gården også, som jeg har bygget om og alt sådan noget. Fordi der kommer ret mange mennesker herude. Og man kan jo ikke rigtig komme væk herfra, når vi har siddet og smagt på noget vin og sådan noget. Det er klart. Og nu skal du bare se her, fordi den dør, vi går ind af her, den er fra 1832. Og når du ser det her om på den her side her, så skal du bare se. Hold er det ikke flot? Jamen, det er jo og det er det gamle håndtag. Altså, det har været hoveddøren, så de satte den herinde, dengang de har bygget det. Da det lige pludselig skulle være fint at sætte en egetræsdør i. Og sådan noget. Den her er jo skideflot. Jamen, hvad har du gjort ved den? Jeg har ikke gjort noget ved den. Den har set sådan ud. Hold da op. Så du har renset den ned? Jeg har bare renset den ned, ja. Det er da fantastisk. Men jeg kan jo se, du har jo også
Altså, Ja, det her det er afrikansk. Afrikansk her, kunst? I den her gang her, der er der kun afrikansk kunst. ja. Det er cykelakkomasonit. Oprindeligt er det en mand, der hedder Tinker Tinker, der laver det her. Det er så hans familiemedlemmer, der laver det. Så de er ikke helt så dyre, men det er nogle havde det været rigtig Tinker Tinkers ting, så de koster langt over 100.000, men nu er det hans familie, der laver dem, og fortsætter traditionen med det. Det synes jeg er lidt sjovt, så er de ikke så dyre. Og de passer jo fantastisk til døren. Ja, det synes jeg ikke. Og her står så nogle af dine egne værker. Han er sulten, ham der. Han skal lige have lidt mad. Det er sådan en anden dør. Den har vist nok siddet et andet sted. Jeg ved ikke rigtig, hvor den har siddet. Jeg tror, det er bagdøren, faktisk. Men det er på samme måde, ikke også? Ja. Også de der beslag der, de er jo tusind gamle nu. Ja, men det er jo helt... Og det skal man jo ikke gøre noget ved, sådan noget. Men... Jamen, altså, hvad tænker du så? Så det er sådan en kombination mellem at bruge det, som huset selv har, og så tilføre det nye, og så tilføre det sådan lidt mere modernisme, ja, lige hvis man kan sige det, ikke? Ja. Og her igen med det her loft her, det kunne man også pille ned. Det er der heller ingen grund til, men altså, det er jo flot. Helge, hvad betyder det her sted for dig? Jamen, det betyder enormt meget, ikke? Altså, det betyder sådan en... altså, jeg prøver på en fix idé, jeg fik en gang, og sagde, at jeg vil lave en vinmark. Problemet er, hvis jeg får en fix idé, så bliver jeg nødt til at udføre den. Og så brugte jeg enormt lang tid på at finde gården her, hvor jeg synes, jordbunden var i orden, og jeg kunne lide stedet. Jeg synes, jeg synes, det er et meget fint sted, det her, og det ser rigtig godt ud og sådan noget. Og det har selvfølgelig stor betydning for, at det så lykkes det, som jeg har gang i. Normalt, når jeg får sådan nogle idéer, så lykkes det. Så jeg ved, det her det vil lykkes. Det er godt nok hårdt arbejde, men jeg ved, det vil lykkes. Okay, nu skal du bare se, hvordan det så ud, før jeg laver det om. Ja. Det, hvor vi sidder nu, det er køkkenet her, ikke? Okay. Det er et lettere håndværkertilbud. Ja, kan vi ikke sige det sådan? Jo, altså det er sådan, at hvis der stod en annonce, så ville der stå et Eldorado for at gøre det selv, mand. Men det har jo været fuldstændig uoverskueligt projekt. Jamen, hvordan kunne du se mulighederne i det? Altså, hvad var det, der gjorde, at du tænkte, det er lige mig, det her? Jamen, jeg har renoveret flere hus før, og så med hjælp fra nogle gode venner, så gik det sgu alligevel. Altså det. Men det er jo blevet sådan et samlingssted, huset her, ikke? Jo, altså der kommer mange i hvert fald. De synes, det er meget hyggeligt. Du kan se her, prøv at se det her køkken. Det er jo det derovre, ikke? Det ser jo ikke sådan ud længere. Nej, det gør det i hvert fald ikke. Og så var det ellers bare med at gå i gang, ikke? Altså. Hold da nu. Jamen, det er en katastrofe. Projekt. Det var helt vildt. Og der var ikke rigtig noget at gøre. Og det her, prøv at se den skorsten her, den er simpelthen så gennembrændt. Den skulle ned, den lugtede, og den var forfærdelig. Ikke? Altså, det skulle bare ned. Altså, der var ikke noget at gøre. Alle mine venner, de rystede på hovedet. Jamen, Helge, hvad var det? Hvad var det, der gjorde, at du tænkte, jamen, det her, det må jeg simpelthen bare eje jeg synes egentlig, gården er så pæn, ikke? Altså, det er jo sådan ren Morten Korch-agtigt, ikke? Ja. Og så er jordbunden op til vinproduktion er perfekt. Så derfor valgte jeg det simpelthen. Og der var lige tilpas jord, og det var tilpas tæt på en by, så jeg ikke følte mig helt alene. Jeg kunne ikke drømme om at flytte helt ud på landet, men der er kun 4 kilometer til Grenaa, og der er en brug og en tankstation. Hvad har man mere brug? Jeg har et lille reklamebureau inde i Lystrup, som servicerer en del mennesker. Og det bliver jo nødt til at følge op på. Fordi... Så det vil sige, at ved siden af, at du har det her store sted at drive, så har du faktisk også et civilt arbejde, hvis man kan sige det sådan? Ja, det kan man godt sige. Men det er jo sådan lidt afhængigt af, hvor meget der er at lave. Altså, for det meste er der jo noget at lave, men jeg har jo også et vinimportfirma. Nu skal du bare se her. Her skal der jo være gårdbutik, eller det er der jo faktisk. Hold da nu op. Jamen, for søren da. Det er jo sådan lidt af hvert, ikke også? Ja, jamen det bliver jo så også med din egen vin. Jeg kan se, du har jo allerede på hylderne. Jo, men det gør det. Det var hensigten, at det skal være med min egen vin. Jeg har jo bare ikke lavet noget endnu. Nej. Men når det kommer, så skal det jo selvfølgelig være. Men jeg importerer jo så meget vin fra Frankrig og Tyskland og Italien, at det kan jo også sælges herud til nogle priser, der er til at forstå.
det her for noget? Jamen det var fordi, der var sådan et hul her. Og så tænkte jeg, hvad sådan gør jeg med det her? Ja. Altså, jeg har 30.000 propper, som jeg selv har drukket her. Altså, jeg har ikke, men jeg kender alle dem, der har drukket det i hvert fald. Vi samlede propper i mange år. Ja. Fordi min datter, hun lavede et eller andet med det, og så kom vi fra det og sådan noget. Men nu jeg har så gemt dem. Men her er der 5.000 propper. Så kan man sige, at det er verdens mest sindssyge opslagstavle. Altså, så kan man også se det på afstand, og så kan man jo sige, at det er måske bare et stykke kunst, hvilket jeg synes, det er. Det er derfor, jeg har lavet det. Ikke? Ja. Men nu synes jeg også, det er meget skægt at se, fordi så kan man sige, det er lige 2002, ja, og det er nede fra Alain Paré, og det er omkring, ikke, og det og 99, og det har jeg nøje, hvad var det, jeg drak der dengang? Men så, Hvor er det godt. Men vil det sige, at du kan faktisk dissekrere propperne? Ja, men det kan man, så kan man fortælle et historie om det. Hvor er det godt. Der er 5.000 historier her jo. Yeah. Men jeg ved jo, at du har jo også, altså det er noget med, at du har fået et eller andet særligt diplom, ved jeg. Nå ja. Det bliver vi simpelthen nødt til lige at... Det er jo det her. Det er meget sjovt, fordi jeg er jo ambassadør af Fleury. Er du ambassadør? Ja, ambassadør, ja. Og det var jo en fantastisk måde, det blev lavet på. Vi kom derned, og så havde borgmesteren, han stod med sin store guldkæde, ikke? Og så kom jeg gående op, hvor alle vignerongerne, der dyrker vin nede i Fleury, de stod sammen med deres koner i etnisk udklædning, havde jeg sagt. Ja. I sådan en lang gang op, så skulle man gå derop, så sang de. Er det rigtigt? Ja. Og så kom man op til borgmesteren der, fordi på et tidspunkt har jeg solgt rigtig meget Fleury, og så ville de så udnævne mig til ambassadør af Fleury. Og så skulle man så under ceremonien drikke en hel flaske Fleury i et sug. Så fik man så en balje her, og så skulle man love højt og held, man kunne være vand. Altså efter den der balje kunne jeg love alt. Det er klart. Og der skulle man love, at eneste gang, der er nogen, der banker på døren og spørger efter Fleury, så skal man give det. Så jeg har altid Fleury i huset. Ikke? Kom, nu skal du op og se vinmarken. Du får tro, det er godt. Jamen altså, jeg synes jo, det er fantastisk, at du har fået lavet en vinmark her i Danmark. Ja. Der er faktisk 3.500 mennesker, der laver vin i Danmark. Er det rigtigt? Det er der, ja. Men altså, hvor de 100, det er så professionelt. Altså ligesom det heroppe, altså, hvor man snakker om større mængder. Okay. Men det må da være en kæmpe udfordring at lave vin i Danmark. Jamen det er det jo også. Altså vejret er jo aldrig med os, kan man jo så sige. Nej. Så det er virkelig et sats hvert år. Nu er det jo første år, der skulle komme noget heroppe. Ja. Sommeren er der jo, og alt sådan noget lignende. Og så bliver det bare en, lortesommer, ikke? Simpelthen så... Altså for hulen, man er jo nærmest hensat til en helt anden verden, ikke? Altså, jo. Det ser man jo for pokker stort set ikke herhjemme, vel? Det her, det er ligesom hjemme i Frankrig, ikke? Fuldstændig. Ja, hjemme i Frankrig. Jamen altså, hvad er det for noget vin, du producerer, eller prøver at producere? Det her er hvidvinsdruer, ikke også? Ja. Og de hedder Solaris, dem her. Okay. Og det er efter min mening den smarteste drue, man kan bruge her i Danmark, fordi den er resistent for næsten alt. Okay. Og den giver et godt udbytte og sådan noget lignende. Det eneste, man kan sige, det er, at den bliver lidt tidlig moden, og så kommer der mange vepser og sådan noget lignende. Men den er lækker, og den kan bruges til alt muligt. Kan man spise den? Må jeg godt ja, det må du godt. Den er sikkert sur nu. Men, de er meget små. Ja, de bliver ikke så meget større. Lidt større bliver den. Okay. Den er sur. Meget sur. Men der begynder at komme mere sukker i den, så vi håber, at hvis den bare kan hænge her i 3 uger endnu, eller sådan noget lignende, så kan vi måske lave champagne af den. Er det rigtigt? Ja. Og jeg tror, der bliver lavet rigtig meget champagne i år på de danske vinmarker, fordi det har virkelig været så dårligt en sommer, at det næsten ikke er til at holde ud. Og det, man kan bruge her, der skal ikke så meget sukker i, der skal mere syre i det, når man laver champagne. Og så kan vi jo øve os med det, og der er ikke ret mange, der har den helt store erfaring med champagne. Der er kun et par stykker i Danmark, der har det som. Nu bliver det en udfordring for os alle simpelthen. Jamen, det er da vildt spændende. Hvor meget kan du producere? Altså... Ja, her. 2.000 flasker eller sådan noget lignende. Er det godt, eller er det meget? Ja, i forhold til, hvor meget der er her. Ikke? Man siger cirka en flaske per plante. Okay. Det er sådan, hvad det kan producere. Hold da op. Men du kan se, der er jo masser af druer. Altså, der er jo ikke andet end druer her. Nej. Problemet er bare, at de ikke har fået varme nok. Så vi satser jo på det der med champagneproduktion. Ja, lige præcis. Men det er jo første gang, Helge. Det bliver da super spændende. Ja, det bliver skide sjovt simpelthen. Og jeg er jo bare helt hooked på det, fordi jeg har jo ikke prøvet det før. Hvornår skal I høste? Altså, hvornår er det så klart? Fordi om 3 uger vil jeg skyde på. Jeg har lavet lidt vin her, det kan du prøve at smage. Nu skal du bare se. Fordi det var æblevinen ude for Hylkegård her. Og det er simpelthen din egen bryg? Eller hvad kalder man din egen vin? Ja, det er fordi, jeg blev så hysterisk over, at jeg ikke kunne... jeg kunne ikke lave noget vin endnu, og der er stadigvæk ikke noget. Men så tænkte jeg, kan der købe nogle æbler og få lavet noget most, og så begynde at lave en dessertvin, sådan en sød dessertvin. Som, så, det er det den her? Ja, det er den her. Jamen, skål. Ja, skål.
Ej, det smager godt. Jamen, det smager nemlig godt. Især til sådan en som mig, som egentlig kun er til sødse. Ja, men det er jo en damevin, det her. Men altså, den går også godt til herrerne, når de spiser foie gras og noget lignende. Så er det faktisk ikke fint. Den er rigtig, rigtig lækker. Det er jo et kæmpe projekt, du har givet dig i kast med. Altså en gård, der skulle bygges om, og vinplanter, der skal sættes. Og hvor får man sådan en idé fra? Altså, hvad er det, der har gjort, at du har tænkt, det skal jeg? Jamen, jeg kunne jo godt se, da jeg flyttede ind, at okay, her er meget arbejde, ikke? Og jeg kan godt lide at arbejde meget. Altså, det gør ikke så meget til det. Altså, jeg bruger bare natten også. Men det er op klokken 5 om morgenen. Jeg har jo også et andet arbejde, jeg skal passe, ikke? Når det bliver lyst, står jeg op, så arbejder jeg til klokken 9, så tager jeg ind på mit kontor. Så kommer jeg hjem klokken 4 om eftermiddagen, så arbejder jeg til at blive mørkt, så går jeg i seng, ikke? I perioden her. Ja. Det er jo helt vildt. Ja, det er sindssygt. Men sig mig lige, altså, når nu at du får høstet det her, altså fra at man så høster druerne, hvor lang tid går der så, inden man så har... Jamen, så skal vi hen i maj måned. Det er det her, jeg godt kan lide at gøre, ikke? Og jeg kan passe det sammen med mit arbejde, jeg kan lave min kunst, og jeg kan spille mit musik. Musik og kunst, det er jo et behov, det kan man ikke undgå. Jeg er jo uddannet billedkunstner, og har malet siden, jeg ved ikke, siden jeg blev født. Men det gør jeg om vinteren, fordi der er der ikke noget at lave op i vinmarken. Okay. Jamen, vi må lige se, jeg ved, du har nogle billeder. Ja, vi kan jo lige prøve at kigge på det her, men det er jo, altså det er sådan nogle, hvor så maler jeg nogle billeder i, som... Dem kalder jeg glansbilleder lige for tiden. Det er sådan en serie billeder, som jeg bruger et år på at gennemtænke, og så maler jeg dem om vinteren, og så starter vi herop med... Her er der en, der hedder Two Dickheads in a Purple Suit, for eksempel, ikke? Den ser sådan ud. Og det er mest titlerne, jeg går og funderer over op i vinmarken, og så husker jeg dem, så når det så bliver vinter, så begynder jeg at male dem. Det vil sige, at du samler simpelthen inspiration? Ja, det er, fordi man går jo, det er jo, der skal man ikke tænke så meget, man skal bare knokle, ikke? Ja. Så bliver man nødt til at bruge hovedet, fordi det kan ikke holde ud ikke at bruge hovedet hele tiden. Og så finder man på alle de der sjove ting der, ikke? Altså her for eksempel en, han hedder Man in a Blue Suit Eating a Fish. Men det kan godt være, det er morsomme titler, men der er altså også en dybere mening med det, som det må folk skulle selv finde ud af, hvad de synes om det. For eksempel den her med, jeg kan lige se, det har en med nogle pingviner, skal jeg nemlig fortælle dig. Okay. Den hedder What a Day It Was, The Day the Penguin Lost Their Trousers. Okay. Og det er jo i sig selv noget af en titel. Ja, det må man sige. Men ikke desto mindre jo en meget alvorlig ting omkring forureningen på Sydpolen og alt sådan noget der. Okay. Så selvom det er humoristisk umiddelbart, så er der tænkt... Så er der tænkt over det. Ja, lige præcis. Det er skide godt. Ja, det giver sådan en lidt større dybde i billedet. Det. Og den rustikhed, der er over væggene, det er også rigtig flot. Vi snakkede om de skulle kalkes eller ej, men jeg synes, det her det er meget, meget mere rustikt og meget mere rigtigt. Altså, det må godt være sådan lidt råt. Og så kommer der jo nye lamper op her. Ja, det står rigtig godt frem. Jon, du har jo kendt Helge i rigtig, rigtig mange år, ikke? Jo, i 35 år. 35 år? Eller 36 år, tror jeg. Ja. 37. Hvad tænker du om det her kæmpe projekt, han har fået sat i værk herude? Jeg synes, det er fantastisk. Ja? Jeg synes, det er dejligt. Han er sådan en workaholic, der ikke kan holde op med at arbejde dag og nat for at stable det her på benene. På benene, ja. Næsten ene mand. Det er en fallers. Når kvinderne ser det. Og så er det noget andet, når mændene ser det. Ja. Jeg synes, det ligner noget helt andet. Men... Ja, men det er fordi, du ikke er kvinde. Men jeg synes egentlig også, det hænger meget godt sammen her. Som du selv har valgt, at de skulle hænge. Ja. Og hvad så med musikken? Ja, pladen er der jo også, ja. Og det var mig, vi har brugt 7 år på at lave CD, så du kan nok sige, det er ikke noget, vi går ikke bare i gang. Altså, men det er også fordi, vi sidder og nørder så meget med det. Vi vil gerne have det til at lyde ordentligt. Okay, så skal du også lige se, det er jo langt ud. Det er Kævs kone, hvis man kan kalde det det. Ja. Hun bor i hvert sammen med hende. Hun har siddet og lavet korsting, fordi hun mente, vi skulle have et ordentligt pladecover. Ja. Og et rigtigt pladecover til voksne kvinder bliver jo lavet i korsting, skal man se. Sådan her. Ej. Kan du se? Lige med en Dyrfeldt, Modern Love Songs for Adult Girls.
Det er fandme smart. Er det pladecoveret? Ja, måske. Det skal vi lige se. Eller også skal det bruges til nogle t-shirts eller et eller andet, hvad ved jeg. Ikke? Altså, jeg vil da sige, hvor lang tid har det taget hende at lave det her? Ja, hun skal i hvert fald ikke lave 1000, siger hun. Jeg tror, det har taget flere måneder at lave det. Let me sit right with you, let me hold you tight. Let me touch your hair, let me kiss your hand. Let me feel you, let me love you. Let me feel you. Programmets titel er jo Hanner og Huler. Mm-hmm. Og da jeg skulle lave det her med dig, så havde jeg jo en forestilling om, også fordi du er single, at du sådan havde pakket dig ind i en hule her. Men det er jo ikke på den måde en hule, eller hvad? Nej, overhovedet ikke. Her er der ikke nogen hule. Altså, her kommer der enormt mange mennesker. Jeg er også meget udadvendt. Jeg er jo ikke hjemme hele tiden. Altså, jeg er jo også i byen. Jeg ser jo andre mennesker, også af anden køn, altså noget lignende. Så det er jo ikke the issue. Altså, jeg murer mig jo ikke inde herude. Så der skal jo klippes her. Sådan en her, en vinplante vokser 20 meter om året, ikke? Og der er jo mange af dem, kan du nok se. Jeg tog til Frankrig, for jeg skulle ned og kigge på noget forretning dernede. Og så kom jeg hjem, og der var det hele pænt og lækkert. Da jeg kom hjem efter en uge, der var det nærmest vokset 1,80 meter. Det var nærmest groet helt sammen. Nej. Så skulle jeg jo i gang. Så var der, og det var bare væk i en uge. Det var næsten ikke til at have med at gøre. Jamen, hvordan gør du så? Altså, er det så noget med at ringe til... Nej, det gør jeg selv, det her. Du gør det selv? Du holder det selv? Ja. Jamen, det er da næsten uoverkommeligt, er det? Ja, det er sådan rimelig uoverkommeligt, men hvis folk tror, at det der er romantisk at have en vinmark, så det kan de godt tro. Men så skulle de prøve at komme herud, så stopper romantikken lige pludselig. Det kan jeg love dig. Det er hårdt arbejde. Det er fast arbejde, det er det. Men det giver jo også... Man kan jo sige, at man kan høste frugten af sit arbejde, ikke? Og det er jo det, der gør det spændende. Du bor jo herude alene. Ja. Kan det ikke blive voldsomt ensomt? Nej, altså både Helge Dyrfeldt og mig, vi har det fint. nej, det er fordi, jeg keder mig jo aldrig, ikke? Men altså, nogle gange kunne man jo godt forestille sig, at man skulle finde nogle kvinder, man kunne være sammen med. Men det har så også været lidt et issue, men det kommer lidt an på, hvor meget tid der er til det der. Altså jeg tror heller ikke, jeg vil egne mig til at bo sammen med nogen. Det er noget helt andet. Altså, jeg har alt for meget fart på til, at... Jeg tror ikke, folk vil synes, det er særlig sjovt. Altså, er det rigtigt? Ja, det men så tror har du måske også en til at gå og hjælpe med alt arbejdet herude og dele tingene med. Altså... Nej, men man kan jo godt have en kæreste, uden at man bor sammen. Og jeg tror ikke, jeg skal bo sammen med nogen. Det tror jeg ikke. Det er jeg sgu blevet for gammel til, tror jeg. Men er det også fordi, at det er så meget blevet dit sted, at det bliver svært at skulle... Nej, det tror jeg det ikke, men altså problemet er jo lidt med du ved, kvinder vil jo gerne bestemme en hel del, ikke? Og det kan de jo ikke komme til med det tempo, jeg har på her. Det kan jo bare ikke lade sig gøre, vel? Altså så derfor vil det være bedre at have en kæreste, der bor et andet sted end her. Lad os sige det sådan. Eller også skal der være en, der er vant til mig, ikke? Altså ja. Og det er så dine 2 døtre? Ja, det de er jo vant til dig. Ja, de er vant til de ryster også på hovedet. Jamen, hvad siger de til det hele? Ja, men de siger jo, det er fint nok, og de synes, det er sjovt, og altså, de synes, det er fantastisk stadig, ikke? Men de tænker også, det er langt ude på landet, ikke? Men hvad med folk herude? Jeg synes, de kiggede lidt i starten. Jeg ved ikke, om de gjorde. Det kan godt være, det bare var mig. Men der kom jo en lige pludselig inden for byen, ikke? Også, og ude på landstedet her, som altid har været boet af den samme familie. Ikke? Og så kom jeg i jakkesæt og spidse sko, ikke? Og stod luet op i min vinmark. Altså det. Hvad i alverden er det der for en ting? Ja, ser du, det er jo en telefonmast med en skudtøjsæsk på, han har sagt. Der kom en til mig og sagde, vil du ikke have en telefonmast for en 50'er? Jo, tænkte jeg. Og jeg tænkte, hvad søren skal jeg bruge den til? Ja. Og så lige pludselig gik det op for mig, jeg må have nogle hjælpere heroppe på gården, som ikke skal have penge. Og så fandt jeg ud af, at man kunne bygge en falkekasse. Og det er en falkekasse, der kommer falker og yngler i den der, ikke? Har du falker op i den? Ja. Er det rigtigt? Ja. Og den skal laves sådan der, jeg kommer til at læse lidt om det. Og så satte jeg jo den der op og på det der, så folk her, naboerne derovre i byen, de så det der, det bliver sgu aldrig til noget. Og hvad skete der så? Næste år var der 3 falkeunger og et ynglende falkepar. Ej, fantastisk. Men nu siger du hjælper, altså på hvilken måde hjælper falken? Jamen, de tager de mus, der er her. Og hvis der er mosegrise, der kommer rendende, og sådan noget mosegris, det er jo en rigtig, rigtig grim ting, fordi den æder rødderne simpelthen.
Så der har du simpelthen bare Ja, det er gratis hjælp til at tage. gratis hjælp til at tage Og så kunne de helst også jage solsorter væk, der går og nipper i bærene. Ja. Bærene, ja. Ej, det var da sjovt. Ja. Nu skal du se, vi snakker om champagne, ikke også? Ja. Men herude på landet, der åbner vi jo ikke den bare ved at sige, psst, det gider vi ikke. Det skal være lidt mere festligt, ikke? Ja. Så nu skal du lære det her. Ja, Det kan du godt, tror jeg. tror du? Ja, jeg ved det. Så nu piller vi den her af. Ja, Den her holder du i din venstre hånd. ja. Og sablen, den skal sådan Hvor den skal vende. sådan der. Den skal sådan glide op og ramme den der. Prøv lige det. Og det skal bare være sådan et hug ud af. Det her det er jo totalt morvåben. Jamen, det er det. Og så Jeg tager skal- du den sådan ned, der. og så rammer du den der, og så siger den putsch. Er du sikker på det? Ja, ja. Hvad så? Altså, er der noget med vinkel, eller? Nej, du skal bare ramme det op, og det skal bare være sådan et langt træk. Du må ikke sådan stoppe den der. Prøv bare. Okay. Okay, jeg prøver. Ja. Ej, det skal lidt mere fart på. Okay. Ja. Det, Så prøv at, nu skal du altså, se. jeg tror Prøv at altså... se, hvis du gør herfra, hold den der, sådan lidt skråt opad, Ja. og så rammer du den der. Kun herfra. Okay, det prøver jeg. Det prøver du lige. Så Okay. tror jeg, det går bedre. Tror du? Ja, meget bedre. Deroppe med den, Der. og så hugge. Ja, du er tæt på. En gang til. Skal vi prøve at tage den her af? Det kan være, det hjælper. Tror du? Ja, nu plejer det normalt at være ligegyldigt, men vi prøver lige. Så. Nu sagde den pst. Den siger ikke noget. Psst, prøv igen. Ja! Nej, hold da kæft, den har... Kan du se? Ej, hvor er det vildt. Skål. Tak. Skål. Det virker da fint. Det var hele hovedet røg af. Ja, ja. Skål. Det smager godt. Og der er ingen glasskåler. Fantastisk. Altså, det er jo sådan... I need a room with a view, an armchair by the window, a cup of coffee and a cigarette or